CRM skal gøre kundehåndtering let, ikke overvældende. Gennem årene er kompleksitet sneget sig ind. Større systemer, længere implementeringer og højere omkostninger. Siden 2015 har vi fortsat med at bringe CRM tilbage til det oprindeligt var tænkt som simpelt, kraftfuldt og tilgængeligt. Det er RapidStart CRM. Det originale Power-platform CRM. RapidStart CRM er bygget på Microsoft Dataverse, den samme sikre platform, der driver Dynamics 365. Så du får virksomhedens pålidelighed kombineret med Power Apps fleksibilitet. Og gæt hvad? RapidStart CRM kan køre på de billigste Power Apps per app-licenser, som kun koster 33 DKK per bruger per måned. Lad os dykke ned i et overblik over nogle af funktionerne i vores RapidStart CRM-app. Fra det øjeblik, du logger ind, ser du det, der virkelig betyder noget. René tilpassede dashboards med realtidsmålinger for salg, service eller enhver proces, du definerer. Du kan også dykke ned i detaljerne, så meget du vil, og Copilot er lige der til at hjælpe dig med spørgsmål og give indsigt med det samme. Et hvert stort kundeforhold begynder som et potentielt kundeemne. I RapidStart CRM repræsenterer kundeemner dine tidlige muligheder, forespørgsler fra dit websted, messer eller kampagner. Og selvfølgelig kan du mærke og spore alt med vores unikke hashtag-funktion, så dit team kan arbejde hurtigt. Når interessen bliver til potentiale, kan du konvertere dette kundeemne til en fuldstændig kontakt og konto med et enkelt klik. Derfra forbindes alle relaterede muligheder, sager og aktiviteter automatisk, hvilket giver dig en komplet kundehistorik uden ekstra indsats. Muligheder vises på en interaktiv side, som du kan se på din måde. Listevisning eller et Kanban-board med træk og slip. Hver aftale følger en vejledende proces, der hjælper dit team med at bevæge sig konsistent fra kvalificering til lukning. Sager hjælper dig med at spore og løse kundeproblemer med klarhed. Tidslinjer, noter og statuslinjer holder alle på linje. Uanset om det drejer sig om support, onboarding eller interne anmodninger, håndteres det hele i RapidStart CRM. Administratorer kan administrere brugere, teams og sikkerhed direkte i RapidStart Settings-appen, uden at skulle grave i Power Platform Admin Center. Og fordi ALT kører på Dataverse, så kan du udvide, automatisere og integrere uendeligt med Power Automate og Power BI. Alle RapidStart-apps fungerer naturligt med de Microsoft-apps, du allerede bruger hver dag, Outlook, Teams og mere. Spor e-mails og møder automatisk i CRM, samarbejde om poster direkte i en Teams-kanal og åbn endda en fuld visning af dine CRM-data uden nogensinde at forlade Teams. Alt er forbundet. En samlet Microsoft-oplevelse. Du får ikke dette niveau af indbygget funktionalitet fra Salesforce eller HubSpot. Dette er et hurtigt overblik over RapidStart CRM, men der er så meget mere. RapidStart-apps er tilgængelige på 21 sprog, inklusive engelsk og dansk. Besøg marketplace.microsoft.com, søg efter RapidStart og prøv det gratis i 30 dage. Du kan også afprøve denne app med det samme på apps.rapidstart.com. Som alle RapidStart-apps er den nem at bruge, fuldt tilpasselig og omkostningseffektiv, og kører på Power Apps-licenser fra så lidt som 33 DKK per bruger per måned. Fra RapidStart Apps-teamet, tak fordi du så med.